kiss for you. Halløj, dejlige Trier-familie, og velkommen til endnu en video af det vilde vesten. Yay! Lige nu der står jeg på Hotel Eviglad, og Emil han skulle vist være lige inde i værelset, men i hvert fald velkommen til endnu en video af det her. Og lige inden vi starter, så Emil, kan du fortælle mig, hvem dagens subscriber er? Det er Emil. Mine peace. Hvad lavede du? Er du gal, mand? Klokken den er, lad mig ikke sige, den er 8. Ja, det var måske sidst, du tjekkede på dit ur, men prøv at gå ud og kigge. Den er midt på dagen. Øj! Ja, du har da vist sovet som en sten, var. Ha! Hvad? Hey, nu får du kold. Du har simpelthen været uartig. Ej, det gas bare. Giv mig, ja, okay. Men i hvert fald, stort tillykke med at være dagens subscriber. Og hvis du lader godt kunne tænke dig at være dagens subscriber og komme op på skærmen og få et lille shoutout på den måde, jamen så skal du faktisk bare subscribe på vores kanal, altså abonnere, og så bliver du også en del af den dejlige Trier-familie. Trier-familie! Som faktisk snart er på 40.000, så ja, det er rimelig vildt. Og selvfølgelig, vi har faktisk lagt mærke til, at der er mange af jer derude, som ser vores videoer, men som ikke subscriber, fordi I nok ikke har en YouTube-bruger eller sådan noget. Men prøv her, bare oprette en YouTube-bruger og så subscribe til os, fordi så det vil gøre os super, super glade. Og så får du faktisk også en lille besked, hver gang vi uploader en video, så du kan blive første til at se den og sådan noget der, ikke også, Emil? Så kan hej! Nå! Luk dørene, Mikkel! Det er altså svært bange for, at vi ikke kan. Så skal vi Ved du hvad, så får du bare ekstra luft ude på altanen også, ikke ven? Ja, det må være sådan. Skal vi ned og spise morgenmad? Det synes jeg, men jeg synes, at I derude kan skrive et navn til, hvad den her lille guttermand skal hedde. Det er da I kan skrive ned i kommentarfeltet, hvad den her lille guttermand skal hedde. Det kan være alt muligt. Simpelthen, det kan være alt. Men ellers skal vi putte en til en? Ja, til begge to, så har de en ven at lege med. Ja, okay, ved I hvad, så kan I komme med et navn til begge to. Simpelthen. Og så døber vi dem i næste video. Men altså i næste, og vi lukker dem på samme tid. Og Emil, husk, du skal ikke sige godmorgen til Charlie, fordi godmorgen, det er det ikke mere, vel? Nej, det. Nej. Tror du så, han bliver sur eller sådan noget? Ja, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Hej Charlie, godmorgen. Emil, kom. Du skal ikke sige godmorgen til ham, det gjorde du lige. Jamen, jeg glemte det. Jeg sagde hej, og så kom jeg til at sige godmorgen. Ja. Men hvorfor siger han egentlig hele tiden? Ja, det har jeg også lagt mærke til, Emil, men altså, ved du hvad? Vi går derind og spørger ham nu. Ja da! Okay. Charlie, hvorfor siger du hele tiden? Ej, okay, det er faktisk lidt. Det er faktisk. Du er dum. Ja, nu går jeg. Hvad? Emil, Charlie, han sagde det lige igen. I kan da ikke blive uvenner på hinanden. I bor. Emil, du skal lige hurtigt huske, at det er jo Charlie, der er hotellet. Og hvis vi er sure på ham og sådan noget der, hvis du er, jeg er ikke sur på ham, men hvis du er sur på ham, så bliver du sikkert smidt ud. Det er da rigtigt. Nu vil jeg være rigtig sød med ham. Ja, gå ind og gør det godt. Hej Charlie. Jamen, nu går jeg, Mikkel. Han sagde det lige igen. Jamen, det er lige meget, Emil. Det kan være det. Nej, hvad er du? Jeg vil bare give dig noget æg, så du kan få dig en ven, Charlie. Prøv at se, hvordan han kigger på dig. Ser han glad ud? Charlie, er du glad? Nej, for Emil, jeg tror, vi går op og sover, og så, fordi, prøv at se, det er allerede nat, ikke? Det var slet ikke morgen, altså. Ja, vi går op og sover. Altså, vi skulle ned efter morgenmad, og nu skal vi simpelthen i seng uden aftensmad, faktisk. Ja, vi spiser. Tak for aftensmad. Ja, jeg har spist. Godnat. Nu sidder jeg her og venter på Emil endnu en gang her ved morgenbordet, altså. Det har jeg bare gjort mange morgener efterhånden, altså. Godmorgen, Mikkel. Godmorgen. Sikke en dejlig morgen. Og godmorgen, Charlie. Jeg glemte det. Okay. Godmorgen, Mikkel. Godmorgen. Altså, hvorfor er du... Er du sur på Charlie? Han bliver ved med det, Mikkel. Ja, det er vel nok fordi, at han har den næse, han har. Den dækker ud over hans mund. Det er da rigtigt. Det var derfor, de siger, som de gør, Emil. Det er da rigtigt, Mikkel. Undskyld, Charlie. Prøv at sige hej. Ja, det har du ret i, Mikkel. Det er helt galt, du. Prøv at sige farvel. Ja, det lyder det helt ens. Ja, altså. Charlie, du har en stor næse.
Ja, du har store øjne. Skal jeg så skrine af det? Charlie, vi glemte. Prøv, Du har Emil, jeg hygger med. Emil, prøv at tænke, hvis Charlie fik dine øjne, så har han stor næse, store øjne. Ej, det vil være lidt ondt, vil det ikke? Det ved jeg ikke, men jeg synes, det er mig bedst, faktisk. Har du lagt mærke til, at han har monobryn? Nej, det bliver simpelthen for meget. Ej, han er da mega handsome. Nå, ja, i hvert fald. Altså, det er ikke en god kombination, det er det virkelig ikke, Mikkel. Jeg tøjler lige hesten her, sådan der. Hopper du også op på din Emil? Ej, Charlie, du ser faktisk rimelig handsome ud med det monobryn der, det må jeg sige. Ja, det synes jeg også, hvis vi lige kigger på om det andet. Uha. Nå, i hvert fald. Ej, men det var mit. Hvad sker der lige for den derop? Hvad, det er da din hest, er det ikke det? Nej, det derovre, det er min. Hvad laver den der? Ja, din er da lige så meget på taget, Emil. Og hvad så der, cowboy? Hvad så der? Au. Undskyld. Hvad? Ja, nå, men Emil, vi har jo den her lille guide, som vi har fået fra Momse. Du ved, det er jo sådan en survival ting. Og vi skal finde den hemmelige guldmine, står der. Ja, jeg ved dog vi ikke. Vi har tæmmet en hest. Vi har overnattet 4 dage på hotellet og købt ting fra beboerne. Yes, vi skal finde den hemmelige guld. Det er faktisk det, vi mangler på første side. Men jeg ved ikke, hvor. Okay, den der vej. Emil, det ser ud til, at vi skal have våben med. 2 sekunder, kom. Det har så. Jeg, Mikkel. Ja, Emil, jeg har brug for et våben. Så ja, jeg har jo 8 mark, kunne du se det? Ja, jeg henter lige hurtigt et våben, og så ses vi dernede. Så er jeg simpelthen parat, hvor et. Der er du. Er du ved at købe mad hos Charlie? Ja, det er for at gøre ham glad, Mikkel, og prøv at se, hvad jeg har købt. Et rødt æble. Det siges jo, at hvis man køber et rødt æble til en. Det er så godt nok en skolelærer eller sådan noget, så giver de en højere karakter. Ej, det tror jeg ikke, at man skal benytte, Emil. Vi prøver bare på at blive gode venner igen, ikke også, Charlie? Ja, til jer derude, som siger, hvad, det er nok ikke det bedste trick. Det, jeg tror bare, I skal lave jeres lektier. Det er altså lidt dumt, Emil, det der. Ja. High five. Ja, brofist plejer vi at gøre. Brofist? Jeg plejer ikke at give en anden high five. Nå, brofist. Må jeg prøve dit æsel? Må jeg så prøve dit brun her? Ej, jeg gider da ikke dit æsel. Jeg gider da ikke dit æsel, Emil, det er jo dig. Hvad? Nej, hvad laver du? Væk! Undskyld, Mikkel. At den kan du vist ikke styre, den har lidt for mange kræfter, end du lige. Det kan man vist godt sige. Nå, nu er jeg forret også i hvert fald, og hvilken vej er det, vi skal ride? Du skal ikke skyde på mig. Den der vej. Hey, du. Der er en, vi skal bekæmpe den. Hua. Hua. Så. Nej, men det kan gøre sådan her, Mikkel. Hvad? Den der vej. Jo. Den der vej. Jo, altså det kan da godt være. Ah, men det er det, Mikkel. Jeg ved det, fordi at der er en creeper. Ja, okay. Den hua. Så der. Voilà. Så okay. Altså hvilken vej skal vi ride? Den her vej. Okay, jeg skal lige hurtigt hernede. Nej, det skal jeg ikke. Sådan der. Okay, jeg kommer. Jeg er på vej. Da. Okay. Nej. Emil, ikke skyde. Du skal bare ride. Det var gas, Mikkel. Du kan tage det. Ja. Nå, hvad hedder det? Du skal bare ride, simpelthen. Altså, det ser meget tomt ud. Det ser utroligt tomt ud. Jamen, det er en ørken jo, Mikkel. Ja, men det er jo tomt. Hvad er det derovre, Mikkel? Hvad for noget? Der er ikke ørken derovre. Det er der da. Er der ikke det? Nej. Øj, hvad er det deroppe? Øj, der, what? Der er jord. Emil, det kan vi tage tilbage til vores. Lige præcis. Okay, jeg rider lige hurtigt op på toppen. Øj, sne. Der er sne. What? Nej. Det er for sindssygt. Okay, Emil, ved du hvad? Jeg synes lige hurtigt, vi parkerer vores heste her oppe i bjerget. Der er et får der. Vi blokerer lige vores heste her, ikke? Sådan der, og så hugger vi lige lidt jord. Og lidt, jeg ved ikke om du vil have noget sne med tilbage, ved du det? Pjat. Du plejer da ellers at være ret glad for snebolde. Ja, men jeg har heller ikke nogen skov med, Mikkel. Nej, det er rigtigt nok. Jamen så. Så er det bare jord, er det ikke det? Jeg lagde faktisk mærke til, at der var et får. Og jeg har faktisk en snor med, som jeg jo plejer at bruge til hestene. Men den kan jeg jo bruge til foråret, så vi kan ride foråret tilbage til vores landsby, og så men har vi. Men det gør vi på vejen hjemme. Jamen det tænker jeg nemlig også.
Hvis vi kan finde fåret igen, det er jo lige spørgsmål, men det håber vi på, vi kan. Nå, Mikkel, tænker du ikke, at vi har nok nu egentlig? Jo, det tænker jeg, men altså, vi kommer jo ikke kun fra jord. Altså, det gør vi da ikke. Hvor var det der for henne? Jeg har faktisk 32 stykker lige der. Nu. Har du 32 stykker? Ej, Mikkel, du skal ikke tage foråret endnu. Nå, nej, men jeg tænker, vi skal jo ikke blive her på bjerget, vi skal jo ride videre. Åh, der er også får derovre, der er en gris. Ja, Mikkel, lad være med at tage den. Vil vi have et hvidt får eller et gråt får? Det er lige meget endnu, Mikkel. Ikke tage dem, så skal vi bære rundt på dem hele vejen. Det gør jeg også, Mikkel. Nej, det gør vi ikke. Vi tager dem på tilbage vejen. Gør vi ikke det? Åh, det tænker jeg. Kommer ned til dig nu, Mikkel. Okay, jeg er reddet ud på den anden side af bjerget. Wow. Hvorhen er du? Ja, hey, er det der guld? Er det... Hvor er du? Jeg har fundet guld, Emil! Mikkel! Jeg er hernede, ja, okay, jeg kommer, men jeg har fundet guld! Jeg har fundet... Jeg har fundet guld! Wow, det har jeg også! Har du også det? Hvor er du? Ja, lige... Det er løgn, har vi virkelig lige? Jeg er lige der, hvor vi var før. Ja, Mikkel, kig hernede! Hvor? Jeg ved, jeg kan ikke se dig! Jaha! Hvor? Jaha! Baner! Ah, gud i vild. Åh, ja. Skal vi ikke lige rydde tilbage og så... Se hernede. Jamen, det er jo lige præcis der, hvor jeg fandt det. Og jeg skal vi ikke lige ride tilbage? Jeg tager lige hurtigt min hest, og så rider vi tilbage og sover. Ikke også? Ja. Så er vi fremme ved bjerget, og faktisk så byttede vi os... Eller, Emil han var så dum at bruge al vores guld stort set på en jernhange. Den her. Hvad står på? Men til gengæld, Emil, så kan vi jo, hvad hedder det, mine vores eget guld nu. Selvom du lige brugte al vores guld derhjemme, så... Så ja, hvor er det guld henne? Det er herom jo. Er det derom? Det er rigtigt. Så skal vi virkelig bare klatre i bjerget igen med de heste her. Men så er det godt, at vi har fået os nogle bjergvandrerheste, vi... Ja. I må endelig huske at smide et like på den her video, hvis I kan lide den her video her, og lide den her serie, og lide de videoer, vi laver. Ja, det kunne være så mega cool. Men i hvert fald... Så lige hernede. Bare lige dernede. Jeg hopper! Hvad var det for et skrig? Det var et skrig, som siger, jeg kommer. Det lød lidt ligesom en pige, synes jeg. Ja, det var... Ej, det var bare for sjov. Der er faktisk blæksprutter hen i vand derovre. Au. Ej, Mikkel, du har en pige lige for... Hvad har jeg? Ej, den sidder lidt... Den var millimeter fra, Emil. Åh. Oh. Den var faktisk millimeter fra. Er du... Ja. Det kunne have endt ud i en meget ubehagelig situation, det der. Ja, det kunne det faktisk. Undskyld, Mikkel. Ja, det gør ikke noget. Kan du stille dig hen? Derhen, på den der. Den. Altså, Emil. Kan du ikke... Emil, hvad laver du helt dernede? Op. Hey, du. Op, sådan der, op med dig. Sådan der, hvad? Hvad lavede du? Kan du ikke svømme? Det ved jeg ikke. Du kan ikke svømme i det her dybe vand, eller hvad? Altså, jeg synes godt nok, det her, det er noget flot vand. Ja, det er det også. Det er faktisk meget dybt og lækkert. Det er sådan en lille, hvad kalder man det, en lille flække midt i nogle bjerge. Det plejer at være ret lækkert. Der en lille jacuzzi. Sådan en lille jacuzzi. Okay, så hvad hedder det? Min hesten er godt nok, altså vild med at klatre i bjerge. Jeg så lige, der var noget jern herovre. What? Okay. Ja, der er jern. Sørens, hvad var det for det? Jeg har lige betalt næsten alt vores guld for den jernhakke, og nu har vi allerede råd til en mere. Ja, så. Og den der, det kunne vi have hugget med sten, Mikkel. Åh, gud, Emil. Vi har faktisk gået til... Det er da lidt sjovt, Mikkel. Man lærer jo af tingene. Vi har faktisk gået til tre flere, så... Ah. Ja. Hvad laver du? Skyder du dig selv? Nå, vi skal tilbage efter vores... Vi glemte at hugge en. Det var godt spot, Emil. Den kunne faktisk have kostet dyrt. To? Prøv lige vent. Det kan da være, der er en tredje så også. Er der det? Det er der så ikke. Det er bare typisk sådan noget der. Så har vi 11. Nå, okay. Vi skal lige hurtigt hen vores heste, og så mødes vi derude igen. For at det ikke engang skal være langt, så fandt jeg lige endnu mere guld på vejen. Emil, er du her? Er du sindssygt? Ej, jeg troede, den kunne svømme sådan en. Det kan jo ikke, Emil. Eller min den kan, men din den kan ikke. Jeg fandt lige noget mere guld, Emil. Gjorde du det?
Ja, prøv at se. Og så er der en skov derhen, Mikkel. Ah, okay. Vi skal have saplings, vi skal. Hvad var det for en tam mine, det her? Der var et stykke guld. Ja, så kan de svømme sammen. Ja, det klarer de godt. Men ja, der er en skov derhen, og så er der sugarcane og alt muligt. Der er alle mulige forskellige spændende ting. Hold nu da helt op. Jeg hugger lige hurtigt det her sugarcane. Bubtibasse, så har vi faktisk det, som vi kan farme. Kan vi ikke bare lade de her heste svømme rundt her egentlig, lige nu? Jo. Så får de lige, så bliver de lige afkølt lidt. Ja, og så får men, de til jer derude, som hvis I nu har Facebook eller sådan noget, så kunne det være super duper nice, hvis I gad at gå ind og like vores Facebook-side, som hedder Trier Gaming. I kan bare søge på den. Ja, og det er samme profilbillede, som vores YouTube har. Ja, vi har faktisk aldrig, altså, og der er også et link i beskrivelsen, hvis I skulle være i tvivl, men vi har faktisk aldrig nogensinde nævnt vores Facebook-side, så jeg tror ikke, at der er mange af jer derude, som ved, at vi har en, så det kunne bare være super, super mega fedt, hvis det var, at, hvis det var, at I gik ind og like den her Facebook-side, fordi vi opslår mange forskellige ting derinde, som hvis det er ja, en masse forskellige specielle ting, som vi måske ikke lige viser på YouTube-kanalen eller sådan noget, så. Mikkel? Mhm. Giv mig lige den jernhakke der. Tak. Værsgo. Jeg har fundet guld! Har du... Hvad? What? Der var... What does that? Eller er det bare jern? Det er også guld! Der er guld over det hele! Haha, vi har fundet guldminen, eller? Der er guld der, og der er guld herovre. Kig! Der er guld hele vejen! What? Er du klar til at sige prosit til mig, Mikkel? Ja. 3! 2 1 Ja. Altså, det var en fuser. Okay, må jeg bede om den der, Emil? Må jeg bede om den der? Hva? Ja, Emil, jeg har fået masser af guld, vi kan blive rige, hvis du bare lige giver den til mig. Hvis du bare lige. Wow, det er dybt. Wow. Kan I se det der? Er det der dybest? Er det det dybeste hav? Det dybeste hav i Minecraft nogensinde. Det... What? Prøv at se helt dernede. Jeg ved ikke, Emil. Det er da helt vildt. Nå, Emil, prøv at høre. Der er en masse guld herovre, som faktisk bare venter på at blive hugget. Så hvis du lige hurtigt kunne hugge det, så kunne det være rigtig fedt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige lavede to crafting tables, men det er vel bare mig. Jeg kan vel også godt... Nej, ved du hvad? Jeg laver lige en økse, og så hugger jeg noget træ, sådan der. Men Emil, kan du ikke lige hurtigt hugge det guld? Lige om lidt. Jamen, der er rigtig meget jo. Ja, og jeg har 7 stykker nu. Ja, der er mere end 7, bare for det her lille kort stykke. Er der det? Ja, kom du. Er du sikker? Jeg er helt sikker. Okay, jeg kommer. Okay, super. Okay, kom. Vi skal også skynde os, fordi det bliver mørkt nu. Prøv at se der. Hele det der stykke, og det starter her. Prøv at se. Starter herhenne. Okay, det er da cool. Og så kører du bare hele vejen henad der. Buha. Nej, monstrene de kommer. Den der over. Ja, ved du hvad, jeg synes altså, at vi bliver nødt til at bekæmpe dem på en eller anden måde. Vi bliver nødt til lige at bygge en lille camp med nogle fakler, og så bliver vi nødt til at bekæmpe dem. Ja, hvad med nogle fakler? Hvor? Ja, jeg har nogle fakler, eller jeg har noget kul med i hvert fald. Nå ja, det har du jo. Okay, ved du hvad, det får vi lige gjort. men i hvert fald så har du lige sat fakler her. Wow. Hvad? Du skal passe på med den der. Nå, men må i hvert fald sige, jeg rammer rimelig godt. Ja. Nå, men i hvert fald Emil, så har du jo sat fakler der. Det forhindrer monstrene i at komme. Nu tror jeg dog, at der er nogen, der kommer. Det ved jeg ikke rigtigt. Og by the way, de der edderkopper derhenne, Emil, de giver os jo snor, som vi kan bruge til fiskestænger, hvis du skulle være interesseret i det. Ja, fisk. Ja, nemlig. Det kan man altså ikke leve uden du. Overhovedet ikke. Nå, men ui, så når vi lige det. Bingo. Og den her, den kan vi bruge, der kan vi få pit ud af, så vi kan få endnu mere skud til de buer her. Og jeg vil gerne have TNT. Er du gak? TNT, er du bims? Det er fordi, så kan vi jo TNT mine. Ja, i bjergene, selvfølgelig. Du er godt nok klog. Men i hvert fald, Emil, så er vi da rigtige minearbejdere lige nu, var, fordi nu er vi står bare miner. Hvad laver du? Der var sådan en helt zombie. Det var sådan en zombie invasion. Eller hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad det hedder sådan noget. Hvad hedder det? Jeg slår dig. Kan den økse bruges som våben? Det kunne det godt.
Mini-zombie efter mig, Mikkel. Det er altså ikke sjovt. Mini-zombier? Ja, der er sådan en mini-zombie efter mig. Halløj, gut. Halløj, gut. Sådan der, okay. Jeg kan faktisk... Jeg har 4 gunpowder. Hvad har du? Jeg dør, Emil. Jeg dør. Hvad? Jamen, jeg kommer, Mikkel. Til... basen. Nå, men Emil, jeg tror, vi skal til at finde vores heste, fordi de er sikkert i voldsomt stor fare lige nu. Tror du ikke det? Jo. Og så bliver vi... Og så bliver vi nok også nødt til at ride tilbage nu, fordi det her, det kan vi da slet ikke holde ud. Jeg skynder mig hen efter min hest i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad du gør, men... det gør jeg også. Og i mellemtid, så vil vi gerne sige super tak, fordi I gad at se den her video indtil videre. Det var da en super fornøjelse fra vores side af. Ja, det var det i hvert fald. Op på land med dig, hest. Sådan der. Okay, og så er vi dem, der er smuttet. Men ja, i hvert fald tusind tak, fordi du gad at se med på den her video. Det betyder utrolig meget for os. Hvis du kunne lide den her video, så husk at smide et like på den her video. Og så husk endelig også at subscribe. Emil, er du bare fanget derovre, eller hvad? Det er et æsel. Hvad regner du det for, Mikkel? Okay, så husk endelig at subscribe. Hvis du ikke har en YouTube-bruger, jamen så opret en, og så subscribe, fordi det er super, super smart. Og det vil også gøre super glade. Og så husk at gå ind og like vores Facebook-side. Der vil være et link i beskrivelsen til det. Og så ses vi i næste video. Hej hej! Hej!